Life Raised Box in Denmark, eller Life Højmoser i daglig tale, er et Life Nature-projekt, som er støttet af EU og den danske stat, og det har kørt siden 2015 og skal fortsætte indtil 2021. Projektet beskæftiger sig primært med bevaring og genopretning af højmoser i de atlantiske og kontinentale regioner af Danmark. Projektets hovedformål er at bevare og beskytte højmoser som en EU-prioriteret naturtype. Et sekundært mål med projektet er at pleje levesteder for lys skivevandkalv, bred vandkalv og kærguldsmed. Projektområderne er under forfald på grund af flere forskellige trusler. De mest alvorlige trusler er dårlig hydrologi, opvækst med træer og buske, som I kan se her, fragmentation og næringsberigelse. Life Raised Box-projektet har 8 parter og 10 projektområder fordelt ud på 8 Natur 2000-områder. Parterne i projektet er Tønder Kommune, som er hovedansøger, og de andre parter er Norddjurs Kommune, Randers Kommune, Rebild Kommune, Vejrfjord Kommune, Jammerbugt Kommune, Naturstyrelsen og Miljøministeriet. De 8 projektområder er ejet af i alt 69 private lodsejere, og de 2 sidste projektområder er ejet af Naturstyrelsen. De private lodsejere bliver tilbudt kompensation for deltagelse i projektet. Kompensationen aftales individuelt efter forhandlinger med hver enkelt lodsejer. Som et eksempel på et af projektområderne er vi nu på besøg her i Store Vildmose. Store Vildmose-projektområdet ligger i Jammerbugt Kommune i Nordjylland. Projektområdet her det er privatejet og er resterne af Danmarks hidtil største højmose. Her i Store Vildmose kan vi se områder, hvor der stadigvæk er aktiv højmose, som aldrig har været udnyttet til tørvegravning eller land. På de følgende videoklip kan man se eksempler på dræning fra grøfter og tørvestær, som afvander og derved truer højmose. Til højre i billedet kan man se grøften, som adskiller landbrugslandet på tidligere højmosejord og resten af den aktive højmose. Dræning gør, at højmosen har en dårlig og forstyrret hydrologi, som giver bedre muligheder for, at træer kan etablere sig på højmosefladen. Træerne og deres fordampning gør, at der mistes vand endnu hurtigere, hvilket fører til, at højmosen er i en endnu dårligere tilstand. På dette tidspunkt i projektet er vi i gang med forundersøgelser og forhandlinger med lodsejere. De konkrete tiltag vil ikke starte, før alle aftaler er i hus.